Tak for det. Jeg synes, I fortjener en solskinshistorie. For nogle år siden startede vi i vores vælgerforening en cricketklub op i Tingbjerg. Vi sørgede for at forklare dem regler med vedtægter og legnede op og alt muligt andet. Og vi sørgede for en formidling til Dansk Cricketforbund, der så gik videre med sagen. I dag har vi en klub med 300 medlemmer ude i Tingbjerg. De spiller i den næstbedste cricketrække i Danmark. På trods af, at de også er ofre for den sædvanlige sportscyklus, hvor de fine cricketklubber Svanholm fra Brøndby, KB fra Frederiksberg og AB fra Bagsvær prøver at hugge deres talenter. Til jeres orientering bankede de AB her forleden dag. Ja. Det var solskinshistorien, og jeg vil opfordre jer alle sammen, for alle kommuner, alle foreninger har områder, der ikke er sjove på en eller anden art. Vi skal have de gode historier frem, så medierne ikke hetser vores dårlige områder, som de gør i den grad i øjeblikket. Så vil jeg godt sige, selvom jeg ikke må sige tak for en meget fornuftig beretning, og jeg var især glad for, at det med lægerne i Tingbjerg, som en af vores forrygende talenter, vi har i vores område, Jarl Fejling, regionskandidat, startede med at tage op. Og jeg er utrolig glad for den effekt, det har fået, og nu kender jeg ikke forhandlingsresultatet fra i fredags med de praktiserende læger, men mit indtryk, uden jeg har læst de små bogstaver, er, at det går den vej, som det skal, og så må vi fortsætte. Og så vil jeg til sidst sige, komme med malurt i bæret, og det er jo derfor, jeg faktisk er min forening blevet pålagt at komme herop. Ja, nu er tiden desværre gået. Men vi vil ikke være med til kvoteflygtninger. Ja, men jeg siger det bare, tiden er gået.